Hvornår man kommer? Kommer den op, eller Martin, kan du ikke se den der? Jeg håber ikke, det bliver en Berlingo. Please. Ikke Berlingo. Jeg prøver at trykke på alle. Tror jeg, hvis der kommer en Berlingo op, så bliver jeg gjort afløs. Der får du ikke nogen sokker i. Jeg tror bare, du gør, hvad du vil. Er den på vej? Nej, er du kommer? Kommer nu. Jeg siger, når den får jeg op. Jeg tror, det er en Peugeot-bus. Nej! Ikke Peugeot. Jeg kan bare trykke på alle knapper, du vil. Ja, Den kommer nu. Ja da. Vi kommer også hjem i aften. Nej, det er den rigtige. Jeg håber på lugter af. Det må blive næste gang. Der.